Jamen, velkommen ned på vores køreskole, her på Køreskolen på Toppen. Vi er jo glade for at være medlem af Erhvervsforeningen, Michael og jeg. Og vi har haft køreskolen sammen nu i 1,5 år snart. Stationeret her i Helsinge, og så har vi også en køreskole i Frederiksværk, som det er. Da Tony han ligesom ringede til mig og spurgte, om vi skulle gøre noget sammen, eller vi skulle være konkurrenter, så slog vi pjalterne sammen. Og det betyder, at i dag så kan vi både give kørekort til almindelig bil og til trailer. Vi har så også hernede på værkstedet har vi både mulighed for at gå ud og kigge lidt mere i bilen sammen med elever. Der er mange elever, altså man skal jo lære en del teknik, og der er mange elever, de har jo aldrig kigget ned i motoren. Det man går ud og kigge ind og have en bil op på en lift, og de kan kigge ind under en bil, det giver jo noget andet og en anden forståelse end bare se noget på et hvad der er lavet eller en video.